barn? Nej, jeg spiller bare. Hvorfor ikke? Fordi det er sådan en knøjser. Og så hende der sidder ved kassen, den holdt øjne åben. Så hun sover bare uden at disse. Nej. Jo. Ja. Hvornår vågner hun så, når du kommer ind? Ja, når du kommer ind og sådan nogle tysker. Nå, de er vist kommet. Er de kommet? Ja, hun skriver, hun spørger, hvor vi er. Så må jeg nok hellere sætte hunden hjemme af. Når hun sagde, at de ville skrive, når de kørte, det har hun altså ikke gjort. Ej, men det er typisk forældre, det der. Bare lige være lidt forsigtig med at skrive, mens du kører ind i Randers. Jamen jeg kører bare, hvis hun ringer, så tager jeg den bare. Højtaler. Ja. Ja, ja. En god bier, der putter. Det er jo ligesom den, du kører i den der Morten. Octavia XL. SLX 2.0. Ja. Det er sådan en der, er det en 2? Du har ikke råd til hverken at sikre køre eller tanke i det. Tanken er bare sådan. Skal jeg så fortælle dig en ting om Audi 1600 motor? De bruger mere olie, end de kører bruger benzin, mand. De er mere utæt for kølevand. De er mere sløve. De bruger af helvede, det er fordi du er nødt til at pebre til bilen for at komme fremad. Du kan bare spørge Niels, jeg kunne køre 600 km på en 62 liters tank. Nu lagde jeg din fod altså også rimelig tungt i den bil. Ja, men kraftigt, men uanset om jeg kører pænt eller ej, så kører den ikke ret meget længere da. En 1600 motor, det er simpelthen ikke noget, man propper i en Audi. Nej, der skal du op i noget turbo. Der skal du op i en 18T eller sådan noget. Altså en nyere Audi, så kan du godt tage en 4TSI, og så er det fint nok. Men det er også det, som Morten har jo egentlig. Altså det er fint nok, hvis man har en bil, der ikke man har betalt, ikke? Så er det jo lige meget, om den går et eller andet sted, om den går 20 eller om den går 15, ikke også? Fordi